Hej, mit navn er David. Jeg vil fortælle lidt min historie om, hvordan jeg har fået lov at opleve Gud personligt. Og lige nu har jeg vandret sammen med Jesus i 9 år, og har oplevet, hvordan han er trofast, hvordan han er god ved os, hvordan han er virkelig. Og min historie den starter egentlig med, at jeg selvfølgelig blev født. Jeg er opvokset i et kristen hjem, og jeg har hørt omkring Jesus, siden jeg var lille, og vi gik i en frikirke. Det gjorde vi sådan set hver eneste søndag. Så jeg har hørt hele møllen omkring Jesus og de her ting. Og da jeg er omkring 9-10 år gammel, så oplever jeg faktisk Gud personligt selv for første gang. Og det gode ved min opvækst der som i en kristen familie, det er, at mine forældre, de har aldrig nogensinde sagt, at det skal jeg tro på, og de har ikke tvunget mig. Men de har præsenteret det for mig, og vil ligesom på en naturlig måde bede til Gud. Men som sagt, da jeg var 9-10 år gammel, blev det virkelig personligt for mig. Hvor jeg var til et kristen møde, og de sagde, at man kunne tage imod Jesus. Og jeg kunne bare mærke i mit hjerte, at det kunne jeg godt tænke mig. Så de beder for mig, de her kristne, og jeg oplever bare Gud helt vildt. Jeg oplever bare, hvordan Guds nærvær kommer over mig. Og jeg begynder faktisk at græde og grine, og jeg oplever bare, at Gud han er virkelig. Selvfølgelig kan jeg ikke se ham med mine øjne, men jeg oplever bare, at hele min krop bliver bare fyldt med hans kærlighed og med hans nærvær. Og så fra den dag af, der kunne jeg ligesom sige, at Gud han var virkelig, fordi jeg har oplevet ham. Jeg har oplevet ham sådan personligt. Men på grund af rigtig mange ting, som sker i vores familie og sådan nogle ting, mine forældre blev blandt andet skilt, og jeg oplever rigtig mange svære ting. Og det gør egentlig, at jeg skubber Gud længere og længere væk, og vil ikke rigtig have noget med ham at gøre. Og jeg begynder faktisk at lave rigtig meget ballade. Så meget ballade, at jeg som 14-årig bliver anbragt på et opholdssted for problembørn. Og der er mange ting, at der er årsagen til, at jeg begynder at lave alle de her ting, har jeg fundet ud af i dag. Men det største er nok, fordi at jeg oplevede mig svigtet. Jeg oplevede, at jeg blev såret af dem, der var tættest på, blandt andet mine forældre. Og så også en anden ting, det var, at jeg begyndte også at hænge ud med de forkerte mennesker. Så jeg begyndte at lave kriminalitet. Og jeg kom på den her institution og lærte ligesom, kan man sige, at opføre mig ordentligt. Men alt det her med Gud, jeg vidste, at han var der. Jeg vidste, at han var virkelig, men det var ikke sådan noget, som jeg overhovedet tænkte på. En gang imellem kunne jeg godt få sådan et suk i mit hjerte, hvor jeg tænkte, Gud, hvor er du henne? Men det var ikke noget, at jeg søgte sådan på den måde. Men jeg begyndte at styrketræne rigtig meget. Jeg begyndte at lave bodybuilding. Og som 17-årig tager jeg min første steroidekur. Og jeg har fundet ud af, at grunden til, at jeg egentlig gjorde det på den måde, dengang, det var fordi, at jeg egentlig havde dårligt selvværd. Jeg havde brug for anerkendelse, accept hos mennesker. Og det var en af de måder, at jeg kunne få det på, ved at mennesker syntes, wow, du er sej, du er stor, du er stærk, og alle de her ting, men det var meget på det ydre. Det var som om, at det var i et hul, at det kunne aldrig nogensinde tilfredsstille mig 100%. Men så årene går, og jeg flytter væk fra det her opholdssted, og får min egen lejlighed, og er bartender, og lever lidt det vilde liv, med piger, med alkohol og med andre rusmidler. Og jeg oplever bare inderst inde, at der er bare tomt, selvom at udadtil virker jeg som en kanon fyr, der har styr på det hele. Men inderst inde, der er jeg stadigvæk den her sårede person, som bare har brug for accept. Og det, som egentlig sker, det er, at da jeg er 19 år gammel, skal jeg ned og besøge min far på et sommerstævne i Kolding, hvor det er, at
Jeg skulle overhovedet ikke derned for at høre omkring Gud. Det var sådan en kristen sommercamp. Jeg skulle overhovedet ikke derned for at høre om Gud, men jeg skulle derned for at spise min fars god mad, og så for måske at score nogle piger. Men så en aften, så ved jeg ikke. Jeg tænkte bare, at jeg skulle lige ned og så kigge til det der møde. Så jeg gik ned og sætter mig på bagerste række med armene over kors sådan her. Og tænker, been there, done that, for jeg har været i kirke mange gange. Men det, som der så skete, det var, at der var en dame, der kom frem og sagde, at hun havde et ord fra Gud. Og da hun sagde det ord, der ramte Gud mig bare igen. Han ramte mig virkelig dybt med hans kærlighed, med hans nærvær. Og jeg begyndte faktisk at græde. Og jeg tænkte, hvad sker der her? Har jeg gået glip af noget? Hvad er det her for et liv med dig, Jesus? Og det, som der egentlig så sker, det er, at jeg begynder langsommere at finde min gamle støvede bibel frem og begynder at læse i den. Og jeg forstår ikke så meget af det, men jeg kan bare mærke, at indeni, at det er som om, at jeg bliver draget til Gud. Og rigtig nok så står der i Guds ord, at ingen kan komme til Gud, uden at han drager på en. Og det var egentlig det, at der virkelig skete endnu mere på det tidspunkt. Og jeg flytter så tilbage til den by, at jeg kom fra, op i Nordjylland, til Aalborg. Og så var det som om, at kampen virkelig først begyndte, hvor det er, at jeg oplever, jeg har et ben så nærmest i, at jeg kunne godt tænke mig at være kristen, og jeg kunne godt tænke mig også at følge Jesus, men på den anden side så tænker jeg, det gider jeg heller ikke, fordi så der er en mega kamp der. Men Gud, han taler til en anden person. Han taler til en, som spørger mig om en anden kristen, om jeg vil flytte sammen med ham, så vi kunne dele lejlighed. Og det tænker jeg så til at starte med, nej, det vil jeg egentlig ikke. Men efter noget tid, så jeg skulle finde et andet sted at bo. Jeg har ledt, men jeg kunne ikke finde noget nogen steder. Og så oplever jeg bare, okay, jeg skulle egentlig måske sige ja til at så flytte sammen med den her ven. Så jeg ringer så til ham og siger, hey, skal vi, hvis det stadigvæk er muligt, så vil jeg gerne flytte sammen med dig. Så siger han, okay, fint nok, han prøver lige at se, om man kan finde et sted til os. Så dagen efter ringer han og siger, hey, jeg har fundet et sted til os. Og jeg tænkte bare, wow, det var godt nok hurtigt. Det her har jeg ledt i flere uger efter et eller andet sted at bo, og har ikke kunne finde noget. Og så finder han bare noget lige med det samme, tænker okay, det var rigtig vildt. Men så flytter jeg sammen med ham, og jeg går stadigvæk lidt i byen og drikker mig fuld, og har det stadigvæk sådan lidt svært med det her. Og på den anden side, så møder Gud mig også igennem andre oplevelser, at jeg har med ham. Hvor blandt andet, at der kommer en dame hen til mig på et tidspunkt og siger, hey, jeg oplever, at jeg har et ord fra Gud, og sådan, og det rammer mig bare totalt, og jeg begynder bare at græde igen, og tænker bare, okay, Gud, hvad er det for noget? Og så på et tidspunkt, så bliver det så stærkt for mig, at egentlig Gud er, at han siger til mig, David, du bliver nødt til at vælge. Vil du gerne have et liv sammen med mig, hvor jeg kan vise dig, hvem jeg har skabt dig til at være? Eller vil du gerne bare leve for dig selv? Så der oplever jeg bare, okay, jeg blev bare nødt til at tage et valg her snart. Og jeg husker tydeligt, en af de sidste gange, at jeg drikker mig fuld. Jeg sidder på et værtshus i Aalborg i Jomfru Anegade, og jeg sidder der måske klokken 3 om natten, og jeg er fuld. Men lige pludselig så har jeg bare en overnaturlig oplevelse. Jeg oplever bare, hvordan at det hele det bliver nærmest gjort lydløst. Og jeg kan bare høre den der bass sådan stille og roligt. Og det er bare som om, at Gud han tager sløret væk fra mine øjne, og jeg ser bare tomheden. Og jeg bliver faktisk rigtig bedrøvet. Virkelig bedrøvet, og jeg omvender mig fra det, og jeg kan bare se, hvordan at det her det bare er tomhed. Og jeg går så hjem der den aften bedrøvet, fordi jeg oplever bare, at jeg har bare spildt min tid på alle de her ting, som alligevel ikke giver mig noget. Og så noget tid efter, så tager jeg valget og siger, at jeg vil gerne følge dig, Jesus, 100%. Koste hvad det koste vil. Så giver jeg mit liv til ham, 100%. Jeg bliver døbt i vand. Jeg får Helligånden, jeg begynder at tale i tunger. Jeg oplever et nyt liv, og jeg oplever lige pludselig,
at den accept, som jeg har ledt efter hele livet, at det er som om, at Gud han bare fylder hele mit hjerte, og han nærmest lapper de huller, som er, og han siger, David, velkommen hjem, min søn. Jeg elsker dig, og jeg har skabt dig til at have en levende relation med mig. Og siden den dag, der han bare vist mig hans godhed. Han har vist mig, hvor højt han elsker mig, og hvad han har skabt mig til. Et formål, som er et liv i overflod, hvor det er, at jeg kan være til velsignelse for mennesker. Hvor det er, at han ønsker at virke igennem mig og vandre sammen med mig. Et eventyr sammen med ham. Jeg har bare fået lov at opleve, at siden den dag, jeg gav mit liv til Jesus, hvilket jeg aldrig nogensinde har fortrudt, jeg har bare fået lov at opleve hans godhed. Jeg har oplevet hans mirakler. Hvordan han har helbredt mennesker. Han har helbredt mit hjerte for alt, hvad der var knust. Han har genoprettet mig, og jeg ved i dag, at jeg tilhører ham. Jeg tilhører Gud, som har skabt mig. Jeg tilhører Jesus Kristus, som er min herre og min frelser, som har taget mig ud af mørket og sat mig fri for, jeg var afhængig af steroider og alkohol og alle de her ting. Han har sat mig fri for det. Og jeg ved, at han dragede mig med det formål, at jeg skulle være hans søn. At jeg skulle være en repræsentant af, hvem han er. Og vise andre vejen til Gud igennem Jesus. Og han er bare fantastisk. Gud, han er fantastisk. Han ønsker at have fællesskab med mennesker. Han ønsker at have fællesskab også med mig. Og det er min historie om, hvordan jeg er kommet tilbage til Gud. Hvordan jeg var fortabt. Men hvor Gud, at han fandt mig. Og han tog mig op ud af mørket og satte mig ind i hans rige. Og sagde, David, du er min søn. Du er elsket. Du er accepteret. Og den accept har gjort mig frimodig. At han har accepteret mig, har gjort mig frimodig. At jeg kan fortælle om ham. At jeg kan gøre ting sammen med ham. Og jeg gør ikke længere ting for at blive accepteret, men jeg gør ting, fordi jeg er accepteret af ham. Og det er et eventyr sammen med ham. Ja. Så tak fordi, at du så med, og må Gud bare velsigne dig.